Hej. I dag vil jeg vise jer et lille mini-album, jeg har lavet. Egentlig mest fordi, at hvis der er nogen af jer, der har lyst til at være med til at lave sådan et lille mini-album over et par videoer eller et par film, en lille føljeton, så kan I jo lige give mig et lille pip, og så kan vi prøve at lave et sammen, hvis I skulle have lyst til det. Det er bundet sammen med sådan en spiralryg. Man kan også vælge bare nogle almindelige ringe, eller hvad man vil. Det er meget nemt. Så er der en plastik eller en pap for- og bagside. Sådan, det er lavet af nogle papkasser fra nogle cornflakes og sådan noget, så det er rimelig nemt. Og så er det en samling fra den her, er sådan en opskriftbog, jeg har lavet. Det er fra Graphics 45. Og der, man skal helst have sådan en færdig blok. Der kan blive sådan mindst to album. To af de store her, og måske et lille album ud af sådan en blok. Så hvis vi gerne vil lave et projekt sammen, så skal vi blive enige om, hvad det er for en blok, vi lige bruger til det. Men man åbner den, sådan, den er sådan meget nem at bladre i. Og så er den fyldt med nogle forskellige lommer. Jeg har bare lavet lidt forskelligt her. Og den er til opskrifter, den her. Så det er til at opbevare ens yndlingsopskrifter. Eller give dem væk til en god veninde. Eller hvad man vil. Der er masser af tags her. Og lommer, hvor man kan komme klippe opskrifter ud. Og komme i her i en lomme eller en side, hvor man kan skrive nogen ind. Eller klistre noget ind. Her en, hvor der er plads til opskrifter eller billeder, eller hvad man har lyst til på begge sider. Der er en her også. Der er simpelthen en opskrift ting. Og her er en blank side mere. Og en lomme på den her side. Og en mere her. Og en i toppen her. Og så var der sådan nogle søde opskrift tags her. Det er nu ikke fra papirsamlingen, de var fra Søsterne Green. De kan mange ting. Jeg skal lige have den lagt i her igen. Sådan. Her er lidt mere herovre. En anden måde. Der er sådan en lille stopklods på hernede, så tingene de ikke falder ud i. Og der er en tom side igen. Og her, så man lige kan stikke noget ind her, man klipper ud af en bog. Her er et par lommer, og der er også en lomme herind i siden, og der er en lomme her, og der var en mere, eller der er faktisk to af de her tags her. Citronformage og fødselsdagskringle. Der er også en lomme ind i siden her, og her er en lomme ned her faktisk der. Og der er sådan en konvolut her i den her. Se. Sådan her. Og så er der en lille. Til den her har jeg brugt det, der hedder kraftkarton. Man kan også bruge kvistkarton, eller man kan vælge en sort, hvis det er det, man har lyst til. Man skal bruge 10 ark i A4. Minimum. Og så skal man bruge et par stykker i 30-30. Som sådan. Men den her serie her. Den hedder Graphic 45, og så hedder den Home Sweet Home. Det er den her. Stykker mere her, vi kan arbejde i. Der er også en her, der hedder en rejseting. Det hedder Come Away With Me. Og så er der en rigtig flot en til et bryllupsalbum her. Den hedder Gilded Lily. Den er meget, meget smuk. Så har jeg et par af de her fra Echo Park, hvis man er mere til den. Der er en baby han. Dreng og en baby pige her. Så den kan man også vælge at bruge. Der er ikke til to album i sådan en. Der er måske til en enkelt.
Men der er en hel masse klistermærker og sådan nogle ting, så er der brug på den her. Så der er god mulighed for at pynte. Men I kan lige skrive på beskrivelsen hernede i bunden, eller lige en kommentar til mig om, hvis I er noget, I har lyst til det her, så skal vi prøve, kan jeg godt prøve at lave en, der strækker sig over nogle forskellige afsnit. Det tager cirka, ja det ved jeg sgu ikke, 5-6 timer at lave sådan en her i hvert fald, så det bliver jo nok nogle stykker. Jeg kan også lave en juleudgave, hvis der er nogen, der har lyst til det, eller hvad I vil. Jeg hører fra jer. Husk nu også, at det er i morgen, onsdag den 5. vi trækker lod om gavekort til Matas. Så husk at trykke på abonner. Det er enten deroppe i hjørnet eller hernede. En rød knap, hvor der står abonner på. Så er I med i lodtrækningen. Tak fordi I gad kigge med. Hej hej.